blevet med at komme, hvor vi kom i dag. I den lille anretning her, eller sådan en demonstration af, hvad jeg spurgte, der er der faktisk en menu under, så derfor kommer markedet ikke ind inden i den her. Det er faktisk lige en link, der er nogen, ikke? Så den må gerne pakkes op. Derinde er der en menu. Og hvad hedder det? Vi glæder os rigtig meget til at have en god dag. Det er en perle også. Ja, ikke. Vi skulle have travlt. Det er håndværk, der vil noget. Hvad hedder det? Vi har... Det er som sagt glæder os rigtig meget til, at I kom. Vi sidder og får noget god mad nu her i fællesskab, og til børnene har vi sørget for, at der er lidt malebøger, vi har spist, og måske noget computerspil eller film på tv'et, hvis det er det, man gerne vil se. Og det er en fælles tur, den her. Og på den måde, så kan han også føle, at han var lidt en del af det.